Kære gæster, deltagere og ærede medborgere. Velkommen til denne betydningsfulde dag, hvor vi er samlet for at mindes og ære de 8.372 uskyldige liv, der blev brutalt afbrudt i Srebrenica. I dag markerer vi ikke kun en tragisk fortid, men vi ser også frem mod en fremtid fyldt med håb, retfærdighed og fred. Vi har æren at have flere fremtrædende gæster med os i dag, som har viet deres liv til kampen for retfærdighed og menneskelige rettigheder. Hendes Excellence Anesa Gundurović-Miljak, vores ambassadør for Bosnien-Herzegovina. Så har vi Bilal Litani, som er formand for iChange, en organisation dedikeret til positiv forandring. Frederik Harhoff, tidligere dommer ved den internationale krigsforbryderdomstol i Den Haag, hvis arbejde har været afgørende i kampen for international retfærdighed. Desværre må vi meddele, at Begija Smajić, parlamentsmedlem i Bosnien-Herzegovina, ikke har haft mulighed for at deltage i dag på grund af uforudsete omstændigheder. Vi takker hende for en støtte og håber på at se hende ved en anden lejlighed. Det samme skal jeg sige om vores viceborgmester, Dan Arnløv, som også skulle være med os i dag, er også desværre blevet syg, men vores konferencier, Azra, hun skal nok komme med ind på det. Hvert skridt, vi tager i dagens march, symboliserer et menneskeliv, der blev tabt, og påmindelse om liv, der aldrig fik lov til at blomstre. Frederiksmarchen er mere end en markering af en tragisk fortid. Det er vores fælles udtalelse om empati, solidaritet og gensidig forståelse af de grundlæggende værdier, der binder os sammen. Gennem denne samling bekræfter vi ikke blot vores respekt for dem, der har mistet livet, men også vores forpligtelse til dem, eller til en fremtid, fri for had og splittelse. For nylig vedtog FN's generalforsamling en resolution, der erklærer den 11. juli som den internationale dag til minde om ofrene for folkemord i Srebrenica. Dette er en betydningsfuld anerkendelse af vores fælles historie. En anerkendelse af, at folkemordet i Srebrenica må og skal huskes af verden. Min egen historie som barn fra Srebrenica adskiller sig markant fra mange af mine landsmænd, hvis liv tragisk endte i massegrav. Overalt i verden står vi over for uretfærdigheder, der kræver vores opmærksomhed og handling. Det er vores fælles ansvar at modarbejde sådan uretfærdigheder og sikre, at det ikke efterlades uadresseret. I'm just one person. What difference can I make? Said 8 billion individuals, each with the power to change the world. Vores individuelle ansvar er at stå op mod uretfærdighed, hver gang vi støder på den, i stedet for at forblive tavse. Det er afgørende, at vi engagerer os aktivt og konsekvent. Med vores samlede viden, erfaringer og engagement kan vi virkelig gøre en forskel. Lad os forpligte os til at være den forandring, vi ønsker at se i verden. Jeg vil gerne rette dybfølt tak til vores kære danske medborgere, deres varme velkomst og åbne arme har givet mange af os, der har mistet alt. Et nyt hjem her i Danmark og håb på om en fremtid. Tak fordi I har skabt et samfund, hvor retfærdighed og fællesskab spiller en central rolle. Tak for jeres mod og engagement. Vi står sammen med os på denne vigtige dag. Sammen vil vi bevæge os mod en fremtid, hvor der retfærdighed og fred er grundstenene i vores samfund. Til sidst vil jeg gerne introducere Azra Hasanbegović, medlem af byrådet, som vil tage over stafetten og guide os igennem resten af dagen. Med hendes dygtighed og dedikation er jeg sikker på, at vi får en meningsfuld og inspirerende oplevelse. Lad os byde Azra velkommen og give hende ordet. Lad os sammen sikre, at mindet om Srebrenica forbliver levende, så en tragedie som denne aldrig igen sker for nogen i verden. Tak skal I have.